Advarsel. Denne video kan virke realistisk, og jeg opfordrer ingen til at gøre nogen af de ting, der sker i videoen derhjemme. Jeg mener det. Og så er vi ude ved Holst, og jeg har mega meget glædet mig til det her. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig meget glædet mig til det. Så lad os bare komme ind til ham. Hej Holst! Hvad så? Er du klar til at lave video? Ja, kom ind. Ja. Jamen, sig hej til vloggen! Hej vloggen! Nu lukker altså døren efter sig. Det er jo kun at dårlig til. Jamen, I ser bare senere, når vi har lavet vores videoer. Så ja, vi ses senere. Ja, jeg er blevet skudt. Kig, jeg er blevet skudt. Det er jo vanvittigt, det her. Jeg går ud og konfronterer ham med det. Jeg gider ikke det her mere. Kom. Gå ud og finder ham. Kræftedeme går over og fortæller ham noget. Hallo, jeg skal hjem nu. Nej, du skal op ad den sti. Hvor er en pistol? Krav så op ad den sti. Ikke så hvorfor har han en pistol altid? Krav op. Holst, hvad fanden har du gang i? Holst, stop! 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 Ah! Det er psykopat! Hjælp! For helvede, hans kæmper. Du kræfter med nok, Mille Holst! Fordi du går ind og... Ah, min ben! Det skal fandme være løgn, det skal! Er du stadigvæk i live? Kunne du tænke dig at prøve at se, hvordan det er at se et dødt menneske? Hva? Dødt menneske! Hvordan er du egentlig i live? Dødt menneske! Farvel, Mathias!